Så prøver vi sgu at rette noget DMX på sådan en DP fra MA til MA dæmper noget i Drama Studie her. Og vi skal først logge ind her. Next. Log ind som administrator. Trykker man på hjulet her. Koden 1. Tryk. 2. 3. 4. OK. Så kan man bruge hjulet til preview her. Tilbage kommer man i menuen her. Config. Next. Rack. Next. Setting. Next. Slots. Next. Og next igen. Direkte videre. Kommer man i slot 2 konfiguration. Next. Her har vi så universet, kan man vælge. Og her har vi så patchen. Og her har vi så, at den bliver styret via DMX, og ikke Ethernet eller andet spændende, som denne dims kan. Og så er det ellers, og hvis man har lavet ændringer, tryk OK, ellers tryk preview, og så ud igen. Og bemærk, at når man har logget ind, og skabet er tændt, eller NDP'en er tændt, så skal man ikke logge ind igen. Den husker at logge ind, indtil den bliver slukket. Og bemærk også, at at man settings der, at man bruger den, der hedder config 1 slot 1. Den er vel nok sat til noget EMA-styring via Ethernet, så det er altså den, der hedder slot 2 konfiguration, vi leger med DMX, som vi jo er de eneste, der bruger herude i DR-byen. Håber, det var noget, nogen kunne bruge. Hej hej!